Jeg er den gamle konge, alt jeg bestemmer kan. Over de mange mennesker, der bor i mit lille land. Ja, jeg bor næsten alene her på slottet. Sidste år døde min kone dronningen, og nu har jeg kun min datter, prinsesse Tusindfryd, tilbage. I skulle bare se hende. Hun ser så dejlig ud, med lyseblå øjne og langt gult hår. Jeg er den gamle konge, der bor på det høje slot. Selvom jeg bor alene, synes jeg har det godt. Men jeg får nok ikke lov til at beholde Tusindfryd hos mig ret meget længere her på slottet. For hun er i den alder, hvor hun snart skal giftes. Her kommer den ene frier efter den anden. Men hun vil ikke have nogen af dem. Nå, der kommer hun. Dag, Tusindfryd. Der er mange prinser, der vil gifte sig med mig. Men hver gang de spørger, må jeg altid sige nej. Nogen er for dumme til mig. Nogen er for kloge til mig. Sådan er det. Skal jeg gå i 100 år og vente på den rette finder vej til mig? Det er nu ikke så let for mig, hvis du gifter dig og rejser væk fra slottet, Tusindfryd. Jamen det gør jeg jo heller ikke, far. Jeg bryder mig ikke om nogle af de prinser, der kommer og flyver til mig. En skønne dag kommer der nok en, du kan lide. Og så tager han dig med sig hjem, og så er jeg helt alene her på slottet, uden nogen til at hjælpe mig med at lave mad og reseng og synge for mig. Det går nok. Jeg kommer der og besøger dig, selvom jeg bliver gift. Det er forresten sådan en dejlig hver dag. Jeg tror, jeg går en tur i skoven. Måske kan jeg plukke nogle blomster til dig. Farvel, lille far. Jeg kommer snart tilbage. Farvel, Tusindfryd, og pas nu godt på dig selv. La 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 la. Og så gik Tusindfryd ud i skoven. Det var dejligt vejr, og hun kom længere og længere væk fra slottet. Pludselig så hun et lille hus inde mellem træerne. Der havde kun et vindue og en dør. Prinsesse Tusindfryd listede hen til vinduet og kiggede ind. Og hvem var det, der stod inde i stuen? Her kommer heksen til Mellem. Hør, hvor hun griner. Her kommer katten Rimme Ramme Rum. Hør, hvor den væser. Heksen og katten til Mellem. Spiser til middag. Smask, smask, smask. Sildeben og pølseskin og Rimme Ramme Rum. Frøler og snus, mødt og suppe på en pind. Heksen hun leger timmelimmelim ude i skoven ved nattetid. Spøgelser og trolde og nisser og en frø, de vil så gerne lege med. Abracadabra, timmelimmelim, simsalabim, saladu, saladim. Her kommer heksen, Rimme Ramme Rum. Ende vende bum, frikassé. Her bor jeg så meget godt. Jeg ude i skoven i mit lille hus, sammen med edderkopperne, frøerne, musene og rotterne, snogene. Min dejlige sorte kat, Lurifax. Stille, Lurifax. Der går nogen ude i skoven, lige uden for vores vindue. Se, hun kigger ind af vinduet. Ah, det er prinsesse Tusindfryd. Shhh, Lurifax.
Nu er hun ved døren. Nu kommer hun ind til os. Hua, hvem er du? Ja, den lille heks. Kan du ikke se det? Og det der, det er Lurifax. Og nu lukker jeg døren. Og låser den. Sådan. Hej, lad mig slippe ud. Jeg vil ikke være hos dig. Her er væmmeligt. Alle de edderkopper og snegle og mus. Og sengen har lugter. Nej, du kan tro nej. Nej, du kan ikke lov til at gå. Jeg vil have dig herinde hos mig altid. Men hvorfor det? Jo, jeg vil have nogen at lege med. Nogen, jeg kan tale med. Men du stod lige og sang før, du legede med spøgelser og trolde og nisser i skoven. Men det er kun om natten. Jeg vil snakke med nogen om dagen. Hjemme på slottet gik kongen rundt og var meget ked af, at heksen havde fanget tusindfryd. Han kendte kun én eneste i hele landet, der ikke var bange for heksen, og det var Fløjtepær. Fløjtepær! Fløjtepær, kom herhen! Goddag, konge. Hvad vil du med mig? Fløjtepær, du er den eneste i hele landet, der ikke er bange for heksen. Vil du ikke nok befri prinsessen, som kan komme tilbage til slottet? Ja, det kunne da godt være, men hvad får jeg for det? Du skal få den flotteste af de hvide heste, jeg har i min stald, og du får også seletøj til, og det er guld. Jeg gør det kun, hvis du giver mig 1000 fod til kone. Nej, hun skal have en rigtig prins. Nå, så gør jeg det ikke. Det er en meget farlig heks. Jamen, så siger vi da det. Kongen sagde ja, men inden i sig selv sagde han, at når Fløjtepær kom tilbage med prinsesse Tusindfryd, ville han sige nej til ham alligevel. Og så gik Fløjtepær ud i skoven for at befri prinsessen. Da han kom ud til heksens hus, kiggede han ind ad vinduet, og i det samme opdagede heksen ham. Hvem er det der uden for mit vindue? Det er jo Fløjtepær. Kom ind og befri mig. Ja, nu kommer jeg. Så. Nu har jeg fanget jer begge to. Nu skal I altid blive hos mig. Nej, vi skal ej. Pas du bare på. Hvad er det, du står og vifter med der? Tror du, jeg er bange for sådan en lille pind? Det er ikke en pind. Det er min fløjte. Hvor det lyder dejligt. Jeg kan slet ikke stå stille. Jeg må danse. Trælala, hopse, sagde jeg, trælala. Hvorfor holdt du op? Spil nu igen. Nej, jeg vil ej. Jamen, du skal, ellers. Ellers hvad? Ellers ikke noget, men det lyder så dejligt, at jeg vil køre alt, hvad du vil. Bare du spil for mig igen. Vil du også lade mig og Tusindfryd gå? Nej, så kan jeg jo aldrig høre dig spille mere. Du kan da gå med os. Ja, og komme med os tilbage til slottet. Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke komme hen, hvor der er ordentlige mennesker. De synes alle sammen, jeg ser så forfærdelig ud, og så bliver de bange for mig. Ja, køn er du jo ikke. Med næsen, der stikker sådan frem under det tjavsede hår. Og den pukkel, du har på ryggen. Kan du slet ikke rette ryggen? Det vil jeg ikke. Jeg kan da prøve. Au. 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 Er det bedre nu? Ja, men sandt. Nu er du næsten lige så høj som Tusindfryd og mig. Og så skal du klippes. Og vaskes. Og have nyt tøj. Og nye sko. Nej, jeg vil ikke. Så spiller jeg aldrig mere for dig. Så vil jeg alligevel. En saks til håret. Det har jeg. Men jeg har ikke noget badekar. Jeg har ikke noget pænt tøj. Lad mig låne saksen. Tak. Nu skal jeg klippe dig. Hey, altså. Det er allerede meget pænere nu. Mm, du kan sagtens få noget tøj op på slottet. Og der kan du også blive vasket, for de har et stort badekar med varmt vand. Jeg vil i hvert fald ikke have vasket håret. Jamen det skal du, for det er meget snavset og fedtet. Så. Nu er der simpelthen ingen, der vil blive bange for dig.
Men hvad sådan her kommer op på slottet? Hvad skal jeg lave der? Du ved da godt, at kongen, det er min far, ikke? Han skal bruge en, som er dygtig til at lave mad og til at fortælle historier. Kan du det? Historier? Ja, det kan du tro. Jeg kan nogle sjove historier, og nogle spændende historier, og nogle uhyggelige historier. Men lave mad? Tror du, kongen kan lide stileben og pølseskin og edderkoppespind? Er det det eneste, du kan lave? Nej, det kan han bestemt ikke lide. Men du er en heks. Og en heks, der kan trylle, må da kunne lave alting. Ja, hvad tror du om sådan noget som det her? Kongen på slottet, timmelimmelim, spiser til middag, smask, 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 bankekød og bæksemad og hakkebøf og is, kylling og jordbær og bomfri. Ja, det var meget bedre. Ja, lad os så se at komme afsted. Men hvad med alle dyrene her i heksens hus? Ja, katten tager jeg i hvert fald med mig til slottet. Kom, Løber i Faks. Vi lader døren blive stående åben, når vi går. Så kan alle snogene og edderkopperne og sneglene og musene og rotterne bare løbe ud i skoven og bo der. Ja, det vil de jo egentlig også meget hellere. Ja. Kom, så går vi. Hjemme på slottet gik kongen og ventede og ventede. Han kunne ikke forstå, hvor Tusindfryd og Fløjlbjerg blev af. Pludselig hørte han nogen komme henne fra skoven. Åh, far, jeg er så glad. Endelig har jeg fundet ham, jeg vil giftes med. Ja, men jeg giver dig ikke lov. Du ved godt, du skal have en rigtig prins, og Fløjtepær er ikke nogen prins. Åh, du lovede jo, jeg måtte få hende. Jamen, så tag det i mig igen. Nej, du gør ikke. Hvem er det der? Det er mig, heksen, og nu forhekser jeg dig. Nej, det må du ikke. Nej. Jo, for du holder ikke, hvad du lovede Fløjtepær. Sim, salabim, salabu, saladim. Nu er du en frø. Hvor blev far af? Der sidder en grøn frø dernede på jorden. Ikke mig. Jeg sidder hernede. Hvor er I store. Pas på, I ikke træder på mig. Ja, tag den store sorte tiger væk. Den æder mig. Det er så synd for kongen. Trylle ham tilbage igen, heks. Ja, så gør jeg det, hvis du vil have det. Jeg skal bare sige mit trylleord baglæns. Mi dalasu, mi balasa, mis. Frøen skal blive til en gang igen. Puh, ja. Der blev jeg bange. Det var ikke sjovt at være frø. Nå, må så Fløjtefjer få prinsessen? Ja. Og det halve kommer i. Åh, det er nu ikke lidt for meget, jeg synes. Nå, sim, salabim, salabæ, salab... Nej, jeg vil ikke være en frø igen. Han skal nok få den halve prinsesse, jeg mener, det halve konger i. Nå, det var godt. Nu flytter jeg ind på slottet her hos dig. Mamma. Ja, tag det bare roligt. Hvis du er ordentlig, så kan det være, jeg laver mad til dig en gang imellem. Kan du lave biksemad? Åh, en heks kan alting. Og når du har vasket op om aftenen, så skal jeg fortælle dig nogle af mine sjove og spændende og mine uhyggelige historier for dig. Jeg glæder mig helt til det. Puh, ja. Hvor er jeg glad, Fløjtepær. Kom, lad os danse alle sammen.